Til at starte med vil jeg gerne bevise en logaritmeregneregel, hvor jeg har valgt nummer 3, fordi den kommer jeg til at bruge i de næste to beviser. Og det er den her, der hedder logaritmen til a i opløftet x, som er lige med x gange logaritmen til a, som vi kan se her. Så går vi videre til trin 1, hvor vi ved, at a i ente, det er det samme som 10 opløftet i logaritmen til a i ente, som også er det samme som 10 opløftet i n gange logaritmen til a. Når vi så kender den her, så kan vi gå videre til trin 2, hvor vi tager logaritmen både på den ene side og på den anden side af lighedstegnet. Så vi har logaritmen til a i ente, og så har vi logaritmen til 10 i opløftet i, eller 10 med opløftet n gange logaritmen til a. Og her der går så logaritmen og 10 ud med hinanden, når vi tager logaritmen til den, så vi får logaritmen i a ende er lige med n gange logaritmen til a, som vi vil bruge de næste beviser. Det næste bevis jeg gerne vil, det er, at jeg vil bestemme a og b for en potensfunktion, som er den her funktion. Og det kan vi, hvis vi har 2 punkter på vores funktion, hvor vi så efterfølgende får 2 ligninger. Det fører så videre til trin 1, hvor vi går ned og dividerer y1 med y2, som man kan se her. Og ned i trin 2, der går b ud med hinanden, så det vil sige y1 divideret med y2 er lige med x1 i opløftet i a, og x divideret med x2 opløftet i a. Og det bliver så det samme som den her, vi kan se nede i trin 2, hvor vi bruger vores potensregneregel til at de her to divideret med hinanden, så kan man sætte vores potens heroppe, og hernede, det kan vi sætte udenfor, så vi laver en parentes. Så har vi så fået det her, hvor vi har lavet vores potensregneregel, hvor vi har fået det her frem. Det kan vi så sætte lige med den her op. Og det er det samme som vi får hernede, der tager vi så bare logaritmen til det. Og logaritmen til det her er lige med logaritmen til det vi fandt ud af før, som vi udledte her via vores potensregneregel. Og det bliver så det samme som a gange logaritmen til vores divisionsstykke her. Når vi så har gjort det, så kan vi gå ned og isolere a for vores ligning herom, hvor vi bruger den her, og det fører så til vores a er lige med logaritmen til y delt med y2, og divideret med logaritmen til x divideret med x2. Så kommer vi så ned til vores trin 5, hvor vi har en af de logaritmeregneregler, som vi bruger, som hedder logaritmen til c divideret med d, er lige med logaritmen til c minus logaritmen til d. Og det er egentlig dem her, vi har heroppe, logaritmen til en brøk, som vi vil gå ned og bruge her nu. Og det kan vi se hernede i trin 6, hvor a så bliver lige med logaritmen til y2 minus logaritmen til y1, divideret med logaritmen til x2 minus logaritmen til x1. Og det er egentlig det samme som vores regneregel sagde heroppe for logaritmen til c divideret med d. Så vi skal altså kende 2 punkter på vores funktion for at finde vores a. I sidste bevis, der vil jeg kigge på bestemmelse af fordoblingskonstanten for en eksponentiel funktion, hvor det for eksempel er, at man har en formue, som så skal fordobles på en bestemt tid. Og det er så, hvis vi har vores funktion, som er fx lige med b gange x opløftet i a, så går vi så ned i trin 1, hvor vi har b gange a opløftet med x plus t2, som så er det samme som 2 gange b gange a i x, og det er ligesom den her fordoblingskonstant vi har her, hvor tiden er blevet fordoblet for vores vækst for eksempel. Så går vi ned i trin 2, hvor vi tager at b og b de går ud med hinanden, så vi har ax plus t2 divideret med ax, som er lige med 2. Nu vil jeg kigge på trin 3, hvor vi så har, hvor vi skal gå ind og bruge en af vores potensregneregler, som hedder, at hvis en ax er divideret med en ax, altså 2 potenser er divideret med hinanden, så minuser man de 2 potenser, a opløftet med x plus t2 minus x, og det samme skal vi gøre nedunder, fordi regnereglen bruger vi, så de går ud med hinanden, og det bliver lige med 2 stadigvæk. Så det fører til a opløftet i t2, som er lige med 2. I trin 4 kan vi så gå ind og tage logaritmen på begge sider af lighedstegnen, så vi får logaritmen til a opløftet med t2 lige med logaritmen til 2. Så kender vi så
logaritmeregneregel, som vi startede med at bevise i starten af videoen, hvor at logaritme til a opløftet i et eller andet med potens, lige med logaritmen til 2, det vil svare til, at vi går herned og siger, at vi tager ligesom potensen ud af parentesen og ganger den foran, så vi har t2 gange logaritmen til a lige med logaritmen til 2. Når vi så har gjort det, så kan vi isolere t2, hvor vi tager logaritmen til a og dividerer over den på den anden side, sådan så vi får det her resultat, t2 lige med logaritmen til 2, divideret med logaritmen til a. Så nu ved vi, hvordan vi finder t2, som er den tid, det er taget for fordoblingen, som skal lægges på i funktionen.